Velkommen til 400 dage. Det er lidt over et år. Og den slags jo. Så... ja. Lad os da bare komme i gang. Why the hell not, jo? Se, om de har noget spændende at sige til os. Sort skærm. Så kom den. Eller den er i gang med at komme. For ulækker den må lide. This game series adapts on the choices you make. The story is told by how you play. Telltale Games præsenterer. I samarbejde med Skybound Entertainment. Gil's Pit Stop. Det er det, som de præsenterer. En hyggelig lille drive-in eller en tankstation. Eller det er nok mere en tankstation. The Walking Dead, 400 days. Det er rigtig mange dage. Tank nu. Det næste stop vil være 45 mil. Se lige de priser der. Jeg ved ikke, hvor meget det er i forhold til danske, men det er i hvert fald billigt. Tror jeg, jeg ved det ikke. Jeg er ikke så meget forstand på benzin og biler og det hul om hej der. Et par nydelige billeder af et par nydelige mennesker. Undtagen en baby der, der var skide grim. Barney, Russell, White, Shell og Vince. Meget forskellige personer, kan man se. Og jeg får beskeder på Facebook, der keder jeg, hvis man kan høre det. Nå, okay. Sådan, nu kan jeg vælge noget. Jeg tænkte lige på, hvad? Hvorfor skal den låse så længe? Men ja, jeg skulle bare trykke på kryds, så var det det. Så vi kan selv vælge, hvad vi vil i gang med først. Og jeg tror bare, at jeg vil... det ser ud til, at der er to piger og tre drenge. Så det vil være ideelt at starte med en dreng, synes jeg. Skal vi tage den studerende her? Den langhårede viking her, som ligner meget en svensker eller en dansker eller sådan noget. I hvert fald ligner meget en viking. Eller en hyggelig asiat her. Altså start med vikingen. Lad os da det. Starter med vikingen. Det er bare død lækkert. Ups. Undskyld. White. God, this is so fucked. Why the hell did you shoot that guy, man? What the hell was that? I didn't mean to do it. It just happened, okay? Where the fuck were you with a warning? Me? You're putting that on me now? I didn't see the guy either. I was too worried those dudes were gonna pull guns on us. Shit! Dude, how'd they catch up to us? Han ligner ikke så meget en viking alligevel. Han opfører sig ikke ligefrem som en. Hurry up, Eddie! Here, man. Shoot! Dude, take this thing. Oh, no, ja. Det er mig. Get him, man! Get him, man! Jesus, man. Jesus. Ej, ja, jeg ligner lidt Jesus, men jeg tror ikke, jeg er ham. Ja, jeg skød hans lygte! Nu gør han galt! Haha, han er fortabt! Han er så meget død. Fuck, ikke har han nogen? Fuck if I know! What's that supposed to mean? Means they could be back there, but I don't know if they are back there, okay? Jeg kan ikke se igennem tog, desværre. Det er en hyggelig lille golf, eller hvad man skal kalde den. Eller en Opel Kadett. Så meget ved jeg om biler, at det ligner lidt en Golf eller en Opel Kadett.
Det ved jeg, fordi Steffen havde et Opel Kadett en gang. Yo, that look on me, man. I'm not being an asshole. I'm being smart. No lights, no you know, they can't see us. Jamen, du kan heller ikke se noget. Hvor dum er du? How much stupid can you pull off tonight, man? Turn the fucking lights on. Stupid? What? This is smart, Wyatt. Those guys won't find us. Jamen, du kan heller ikke se en skid. Can't see a damn thing. I can see all the damn things. It's fine. Don't barf just yet. Barf, barf. Please, this road is really straight. We'll be fine. At least slow down. What? Fuck no. Did you see that one guy's eyes, man? He's fucking gorked. I don't want that guy in my life. He's gorked. Dude, that guy's blood. I know, Wyatt. My shirt is soaked. Det er bare død lækkert. Just, why didn't they say anything? Guy's taking a shit over there. That's all they had to say. I'm sure it was an accident. I'm not. Ved du ikke engang, hvad du selv gjorde? Ja, det kan de ikke høre. Det kan du slet ikke høre, det der. Au. Look, Wyatt. All I know is those guys had me all jacked up, like I was on speed or something. I was just on edge, you know? Du var pisse skæv. Det er bare død lækkert. Mm. Well, thanks for getting us out. Ja. Dunk. Eddie appreciates that. You're godt. Det er godt, Eddie. Du er så sød. What? Ja, okay. Det er en meget svingende forhold, det her. Hyggeligt at vide. Ja, du skal ikke tale om din dealer, mand. Han kan godt lide det. Lol. Really? Det er da en lille deal. Den er lige her. Really? But is there wow. You know, one time I was going out with this girl, right? Abigail. She told me that when she was 5, I think, her dad took her to circus. They walked around for a while. Ah, ja, de har bare stillet. Hyggelig historie. Saw a dude with lobster hands. Some kind of monkey human. What? She also said there was a little girl in there the size of an apple, but I called bullshit on that. Point is, she saw there was this guy standing there, buck naked, and singing this weird... Are you even listening ja, ja. Selvfølgelig gør jeg det. Det er en meget spændende historie. En mand, der har en dealer som hoved, en lille pige på størrelse med et æble og sådan noget. Det er da meget fedt. Åh! Oh. Holy shit! Holy shit! Did you get a look? Nah. Det var en el. Det var en el. Det var en el. Fucking fuck. Ja, det er, jeg tror det var det. Hold op, inden du skader dig selv. Du kunne bare holde øje med vejen, dit dumme svin. Man, don't roll it down broken. I can't see through the cracks. Look, it's fine, see? Nah. Dude, what's that on the broken side mirror? Is that the mirror from the car? I can't tell from here. Ja, jeg kan ikke se en skid. I alle sammen blev fuldkommen blinde. Når vi skulle kigge der. Ja, det her elger også, tror jeg på. Altså, det er lige meget. Does that blood look fresh to you? Yeah, but it's kind of dark. Yeah.
Jeg har ikke engang haft chance for at kunne sige hej til folk. Hej, Tobias, 2601. Meli, 148. Dag med dig. Og hvad står der der? MC Lasse, 100. Hej med dig også. Og hej med dig, Niklas, også. Vent, hvad? Du bliver fuldkommen det, der hedder. There's no way out by the guys in the truck. Go out and what? Go out there and what? Find the guy and help him. Who the hell are you tonight? If it's a guy. Din el. Come on, man. This is stupid. We go out there, we check it out, we get moving. Both of us? Both of us? I mean, I don't know. Me? I hit the fucking guy. One of us should stay here though, in case. Yeah. Jeg trækker til at barbere mig lidt, synes jeg. Okay. Well. Okay. Here, we'll rock paper. Åh gud, jeg er så dårlig til sten, saks, papir. Seriøst? Are you fucking serious? No. Ja, lad os bare spille lidt. Lad os lege lidt. Fem ud af seks. Ah, pis. Hej! Oh my god. Ha! Dumme svin. Hahaha! Overpredicted! Ja, så siger vi det. Det havde jeg også sagt. Men jeg tænkte nemlig, at jeg skulle overforudsige ham. 2 out of 3 trophy. Så var det hyggeligt. Kør! Eddie! Hurry up! Hurry up, man! Dude, leave me the fuck alone, alright? This is my spot. Oh, good. Eddie! Get back! You should get back in the car! No fucking way, man! What if it was you? Godt kastet. Han ramte bilen. Hey Wyatt, I ate cake when I was a kid. Døj. Det er jo nok gået under sædet, altså. Slap af. Oh my god. Men så går du op og kig. Så tænd lyset, det er lige det, vi skal. Ding! Sådan. Så tag nøglerne. Ja, de er sgu lige der. Wow! Shit! Nej! Dumme svin, forsvind med dig. Wow. Haha! Så kører vi. Og det. Falcon Punch! Ah, kom så! Kør! Nej, Eddie! For helvede! Der glemte vi Eddie, sku. Upsedaisy. Var det allerede ham? Var det allerede Wyatt? Nå. Abandoner. Jeg har det ikke ligefrem godt med at efterlade ham, altså. Jeg havde ikke rigtig andet valg, synes jeg. Hvorfor kom han også og tæskede mig ham der? Sådan en dum svin.